Hallo til YouTube, Niels og Gaming her. Jeg spiller sammen med en... Ja, fjern det der. Se, det mener jeg. Ellers skyder der igen. Tja, vi skal lave noget let's play her. Ja, selvfølgelig har vi fuld diamant. Tror du vi er noobs? Det er kraftigt at sige. Du har fået en. Nej, det har du ikke engang. Det sniger ikke. Der var mega lag. Okay, bare skyd mig. Du har en pil, mand. Kig i dit inventory. I inventory har du. What? Mistede jeg lige liv? Hvorfor mistede jeg lige liv? Jeg ved godt, hvor du er. Okay, stå stille nu. Bare stå stille, uden en ting i hånden. Slår du mig? Okay. Hvis du slår mig, så slår jeg dig. Nu er du advaret. Du slår mig kraftedeme. Stop så, vi skal bygge et hus. Ellers. Svamp. Okay, godt for dig. Jeg kan ikke se dig. Har du x-ray? Du skal have x-ray! Og hvor er du henne? Det er da seriøst dumt af dig. Det er dumt af PvP, alle de her enchanted diamantrustning. Ja, det bruger de også. De kan nakke dig, for de er også enchanted svær. De er stærkere end dig. Det er simpelthen bare det. Jeg kan se en chest lige der ved siden af en spider spawner. Okay. Det siger du bare fordi du selv vil have det. Oh my god, jeg lagger. Jeg er helt oppe på 10.000 fps. 14.000, 15.000, 16.000, 17.000, 18.000, 19.000. Oh my god, jeg er højt oppe. Jeg tror lige... Ja, jeg røg ud. Autojoin. Så var der. Du er så dum. Du bruger Nordus og alt muligt hack, mand. Du er så newbie, og så bruger du selv. Så vil du selv have det. Lol. Nej, men det bliver lidt dårligt, mand. Jeg har bare ignoreret det der, vi skrev i Skype. Det var ikke noget.
Jeg gætter lige på, at han skrev noget i Skype. Oh my god, jeg kan ikke join den! Så, jeg skal have 3 streger. Ja, det er det bedste. Få så mange streger, I kan få. Det højeste ved den her, det er så 3 streger. Nej, jeg er død! Wow, det tager lang tid, man. No fall. Ja, nu blev det så lidt mørkt, synes jeg. Sådan det. Det var det. Ja, det var seriøst lol. Han gik bare. Dårligt til. Hvor er min ting? Nej, min ting er det ikke. Nå, hvor er det ikke? Han ringer vist ikke igen. Jeg er da ikke fire resistance. Hvad sker der? Lol, hvad skal du få zombie med mig? Lag. Hvad sker der lige for lag? What? Så var bare lidt væk her. Lol. Hvad er det så? Der vil jeg nok. Au. What? Oh nej. Det er tusind. Nej, stop. Nu er jeg seriøst ved at blive træt af det. Og det er godt. What? Nej, det er så. Ja. VIP til her fælder. Jeg får det ikke. LOL. Wow, der lagger meget, mand. Hvad? Nej, ikke igen. Jeg aner ikke, hvad der skal lade. Det lager bare sygt. Nej, ikke igen. Wow. Træt af det. Se hvad? Fuck. Se hvad? Jeg kan ikke tjene mig. Fuck. Undskyld, vi skal se det. What? Giv mig mit. Jeg vil have fucking et Iron Man. Nå, hvor er det? Nu er pisse lidt med det. Ved I hvad, jeg kan ikke klare det. Jeg kan ikke klare det. Okay, Iron.
Nej. Nej. Stop. Jeg var backflip, mand. Ved I hvad? Jeg stopper her. Jeg kører ikke. Niels Gaming. Peace. Shit.